Hej folkens. Jeg sidder her på mit pladselskab i den store røde sofa, omringet af alle de billeder, som I har sendt ind i konkurrencen. Tusind tak til alle jer, som har givet at være med og givet at bruge tid på den her konkurrence. Det er virkelig, den er gået over al forventning, og det har virkelig taget fart de sidste par dage, og ja, der er kommet sindssygt mange billeder ind, og det har været sindssygt svært at vælge nogle vindere. Jeg vil gerne lige nævne navnene på dem, som har gjort allermest indtryk på mig. Det er blandt andet Christine Buhl, Anne-Sophie Ramlov, Jasmin, Julie Freund Poulsen, Amanda Nissen, Lene Henriksen, Montalvo. Jeg kan blive ved. Der er simpelthen så mange fede billeder. Og det er muligt for mig at vælge nogle vindere. Så jeg har besluttet mig for, at I alle sammen har vundet. Og I får selvfølgelig alle sammen en præmie, og vi vil kontakte jer. Så tusind tak. Det var en lille overraskelse. Som sagt sidder jeg her på mit pladselskab, og vi er ved at forberede noget live-tur. Jeg skal ud og spille for jer, og det glæder mig mega meget til, så jeg håber vi ses derude.